altså alle sammen. Jeg vil lige prøve at vise mine softguns en gang. Og den første, jeg har her, det er en... Det ser ikke 44 Magnum. Og den bruger sådan et magasin her. Den er manuel. Men den er god som en backup til den her våben. Den er finere. Og nu kommer vi jo til det helt store. Og det er sådan her. Sniper. En urban sniper. Fra ASG. Og den anden, den er vist også fra ASG. Og der er et sigtekorn med, og støttebenen. Det der camouflage her, det har jeg lavet selv. Så det er sådan til lidt camouflage. Så køber jeg sådan en, eller har købt, sådan en camouflage dragt til. Og den bruger sådan et magasin her. Den er også et manuelt gevær, som man skal. Så. Ja. Men det var lige en lille video med mine softguns.